på min cykelstue på Værløse flyvestation ser jeg pludselig en F-16, der er på vej ombord på en lastbil. Hvad der må los? Det viser sig, at flyet er på vej til Jylland, vist til Aalborg. Da der ikke mere er motor i flyet, foregår turen altså på en lastvogn. Noget langsommere end det, den oprindelige bygget til. Flyet benyttes som et fremragende blikfang ved udstillinger og rekrutteringstiltag for forsvaret som helhed og for flyvevåben i særdeleshed. Vinger, haleror og selve halen er afmonteret, og herefter skal kroppen og de løse dele, altså ombord på de to militære lastvogne, køres til det jyske. Den kommer retur igen til Værløse om et par uger. Da jeg var dreng, samlede jeg Airfix flymodeller i skala 1-72, men det her, det er der godt nok mere stil over.